Hvordan det ligger. Jeg tror, jeg har et map 2 sekunder. Jeg kan ikke se. Nå, sådan der. Og hvordan ser vi, hvem der er inde på serveren? Trykker P. Nå. Tom server, men jeg kan ikke spille de der. Oh shit. Altså, jeg er inde i en skov. Jeg ved hvilken by i nærheden af. Det er bare... Altså... Fik I dem, I blev skudt af så?